Ideen om en kanalby i København opstod for 10 år siden. I dag løb det første havnevand så ind i den nye kanalby Sluseholmen, som ligger i Københavns Sydhavn. Og det er vand, som dem, der bor i kvarteret, har glædet sig til i godt et år. Vi åbner døren til et kælderrum og til en drøm for drengerøve. Ja, hernede der har mine kammerater og jeg vores båd, og det er en Zodiac offshore gummibåd med en Mercury motor, og det er meningen, at vi skal have den liggende foran vores kanalhus, og det glæder vi os selvfølgelig rigtig meget til, så vi kan sejle direkte ud i Københavns Havn. Udenfor taler beboere og en tidligere overborgmester. What is so special about filling a bathtub? Her er det den hollandske arkitekt Gerard Suiters, som for næsten 10 år siden fødte ideen om en by, der skulle bygges som små øer, kun adskilt af kanaler. Skal passe på, at man ikke falder i her. Her kan vi i hvert fald tydeligt fornemme vandet. Og hvis man kigger ud til venstre, så kan man se broen over til den næste ø og udløbet ud i Københavns Havn. Klokken 13 blev der så åbnet for havnevandet. Jens Krammer Mikkelsen var som overborgmester med til at sætte kanalbyprojektet i gang. Det er jo en fantastisk oplevelse at se vandet strømme ind, og tankevækkende, at for 10 år siden var der ingen, der drømte om, at her kunne blive boliger. Her kommer et af byens mest attraktive bykvarterer i noget, der var et nedslidt erhvervsområde. Se vores vandhul, hvor er vores kanal, var sloganet hos en række beboere, der var utilfredse med, at hele kanalsystemet endnu ikke er fyldt med vand, som lovet af bygherren Sjælsø-gruppen. Beboerne frygter, at vandet i kanalen bliver stillestående og dermed kommer til at give lugtgener til sommer. Planen er dog, at kanalanlægget er fyldt med vand i løbet af dette år. Jeg forestiller mig en måge, der kommer svævende igennem havnen en sen aften, hvor man kan se kanalhusenes silhuet. Vandet i kanalen stiger langsomt. Alt i alt må jeg sige, at det ser rigtig fedt ud, det her. Det er stadig muligt at bo i kanalbyen, der er både ledige ejere og lejelejligheder.